Hej Karina. Jeg laver lige den her lille hurtige optagelse. Mit internet og min computer er rigtig langsom, men du sidder her ved skrivebordet ved dit blank side her. Du åbner internettet. Du taster Screencast-O-Matic. Og den finder den lige om lidt. Med mit hurtige internet. Yes, man skal have lidt tålmodighed. Ja. Så er du herinde, og det er simpelthen her, du finder ud af, hvordan du skal gøre det. Heroppe til højre trykker du Start Recording, når du går helt i gang. Men når du trykker hernede, just click Start Recording to Record, så er det altså start til en lille mini-video, altså den her quick demo video, hvor at du hurtigt bliver introduceret til, hvordan du bruger det her program, hvordan du lige sætter volumen på din computer, og hvordan du, om det skal være fuld skærm eller lille skærm. Det forklarer den der på engelsk, og det er meget lige til. Og du skal ikke have noget forinstalleret software. Og når du ser den, så prøver du dig igennem, og så er du faktisk kørende. Så jeg håber, du kan bruge det til noget.